I den her podcast vil jeg gerne sige lidt om, hvordan man som studerende kan nå det hele. Og det, der er min hovedpointe, det er work smarter, not harder. Det er ikke en, jeg selv har fundet på. Desværre, der er intet det her, jeg selv har fundet på, men jeg bruger det selv med stor glæde. Hvis I gerne vil have referencerne, kan I måske få dem af mig en anden gang. I dag vil jeg give 3 fif til, hvordan man kan få styret sin tid og planlagt bedre. Det første fif, det er prioritering. I vil jo nok tænke, hvad skal jeg stille op med den her underviser og det her kursus? Jeg har dårlig tid. Min dag er som sådan et lukket glas her. Ikke? Der er allerede rigtig meget i det, ting jeg gør og skal. Og når det sidste sekund af de her 24 timer døgnet har gået, så er det ligesom at lukke låget, der kan bare ikke komme mere i det. Hvad gør jeg? Nu kommer den her underviser og siger, så skal vi det, og vi skal det, og vi skal det, og vi skal det. Og de kan jo ikke være der. Hvad stiller jeg op? Løsningen er prioritering, fordi det handler nemlig om at gøre det vigtigste først. Så nu tager vi lige popcornene ud. De vigtigste ting, det er jo selvfølgelig, at I skal forberede jer til det her kursus og deltage i det og gøre alt det, læreren siger, der er så vigtigt. Det er først, og der kan også være andre ting i jeres liv, der er vigtigt. Og så alt det andet putter I bagefter. Så nu vil vi lige se, om vi får. Tada! Det kunne være der det hele. Og man kan ovenkøbet lukke låget. Og for at det ikke skal være løgn, så kan der sådan set være mere endnu, fordi man kan altid, hvis man gør tingene i en rigtig rækkefølge, få plads til mere. Se. Nu tør jeg næsten ikke hælde mere i. Men nu er den oppe, så en kvart liter vand kunne der sandelig også være. Jeg ved ikke lige, om jeg vil spise det her. Så det var det første fif, prioritering. Det næste fif, det handler om at skelne mellem, hvad der er vigtigt og hvad der haster. Man kan godt komme til at blande de der to ting sammen, men det er ikke alt, hvad der haster, der er vigtigt. Hvis man skelner mellem, hvad der er vigtigt og haster, så opnår man 4 kategorier, som man kan lave i sådan en lille matrix for sig selv. Nemlig, hvad der er vigtigt og haster, hvad der er vigtigt, men ikke haster, hvad der ikke er vigtigt, men haster, og hvad der ikke er vigtigt og ikke haster. Det er måske let nok at se, at det, der er vigtigt og haster, det skal man selvfølgelig prioritere op, det skal man prioritere nu. Det ligger ligesom i haster. Så hvis huset brænder, skal man ud. Det er klart. Det er måske også ret nemt at se, at det, der ikke er vigtigt og ikke haster, det skulle prioriteres i bunden. Det plejer man ikke at have problemer med at forstå. Noget andet er, hvor meget tid man bruger på det. Fordi man kan godt bruge rigtig meget tid i det felt. Men man ved godt, at det burde man måske ikke. Det, der kan være lidt svært, det er dem der, som enten er vigtige, men ikke haster, eller haster, men ikke er vigtige. Fordi rigtig mange mennesker har en tilbøjelighed til at bruge alt for meget tid på ting, der haster, men ikke er vigtige, og til gengæld forsømmer de dem, der er vigtige, men ikke haster. Og fidusen er her at prioritere det, der er vigtigt, men ikke haster. Så de langsigtede planlægningsopgaver, det som man først skal have klar om 7 uger, eller om 3 måneder, eller om et år, at rykke på det hele tiden, og hele tiden have en plan for, hvordan giver jeg det her et lille nyk. Dels fordi så når man det, og det skulle man jo, fordi det var vigtigt, men også fordi jo mere tid man tilbringer i det felt, jo mindre ryger der ind i det, der hedder vigtigt og haster. Altså hvis man for eksempel har fået lavet et system for at betale sine regninger osv., risikerer man ikke lige pludselig over hals og hoved at skulle betale sin telefonregning og sin husleje, fordi ellers så bliver der lukket og slukket. Så hvis man synes, man overhovedet ikke har tid til noget, der er langsigtet, fordi alting hele tiden haster ens dag, og man bruger sin dag i det der A-felt, så så er det fordi, man bruger for lidt tid i B-feltet. Så har man brug for at sætte sig ned og trække stikket ud og få lavet noget langsigtet planlægning og styring og sortering og prioritering, så man ikke får så mange ting ind i det der A-felt. Det var den anden pointe. Den tredje pointe består i, at man skal liste sine ting, man skal nå. Ikke? I kan jo se her, der er rigtig meget, jeg skal nå. Ikke bare nogle limefrugter og en masse små popcornkerner. Rigtig meget, jeg skal nå, og det sætter man på en to-do-liste.
Og det kan alle jo finde ud af at lave sådan en to-do-liste, men fiffet består i, at den skal prioriteres og rangeres, der skal rangordnes. Så det vil sige, at når man har lavet sin bruttoliste, så skal man sortere dem i A'er, B'er og C'er. Og A'erne, det er dem, der er vigtige og haster. Dem skal jeg lave i dag. Så B'erne, det er dem, der er vigtige og ikke haster. Dem skal jeg se, hvad skal jeg rykke på i dag, sådan så jeg er klar med den store ting om 3 måneder. Og C'erne, det er så nice to know eller nice to do. Og når jeg så har sorteret dem i A'er, B'er og C'er, så kommer det næste, nemlig at de skal rangeres. Fordi så er der en af A'erne, der kommer før en anden. Ikke? Så bliver det A1, A2 og B1, B2 osv. Og så går man frem efter den rækkefølge. Og den her øvelse skal man lave hver eneste dag. Hver dag så skal man starte med at sige, hvad er min bruttoliste, og så skal man sortere dem i A og B og C'er og liste dem indbyrdes i 1, 2, 3 osv. Fordi hvis man så, der kan jo ske uventede ting, ikke? Og planer kan skride, et eller andet opstår. Men hvis man gør det her, så er det altid de vigtigste ting, man når. Så er man ikke ligger og rode rundt i nogle C'er, men A'erne og B'erne, man ikke når. Det er altid det vigtigste, man når, selvom man ikke når så meget. Og så når man når dem, efterhånden som man når dem, så skal man hakke dem af, eller strege dem ud, eller hvad man synes, der fungerer for en. Og der er faktisk lavet en undersøgelse for mange år siden, der viser, at når man gør det, så udløser det endorfin i hjernen. Det synes jeg er en glimrende undersøgelse. Da jeg læste den, så fandt jeg ud af, at det var derfor, jeg godt kunne finde på, at hvis jeg havde lavet en to-do-liste, og kom i tanke om noget, jeg havde fået gjort, inden jeg lavede min to-do-liste, kunne jeg godt finde på at skrive dem på, bare for at kunne få lov til at strege dem ud. Rigtig barnligt, men if it works for me, I'm happy. Så det her var de 3 fif. Sorter det, du skal nå, prioriter det og ranger det.